og velkommen til Vibekes 5 minutter. Jeg har holdt en lang pause, og nu er jeg så klar med en række gode råd. Og med gode råd skal man jo altid lige tage med lidt mærken efter selv, fordi alle børn og alle voksne er forskellige, uanset om de har autisme eller ADHD eller noget. Så gode råd kan bruges til nogen og ikke til andre. Så jeg siger bare nogle gode råd, og så tager du dem, du kan bruge, og så ryster du på hovedet resten. De her 5 minutter, der vil jeg fokusere på, før vi skal sove. Og der er bare sådan nogle gode råd, som jeg har samlet, og så kan du bruge dem, du har lyst til. Den ene ting, som betyder rigtig meget i vores hjem, det er at være mæt. De der børn her i huset, som spiser klokken 5:30, de bliver rigtig sultne klokken 7:30. Og det kender jeg flere andre børn, der gør. Og nogen løser det med, at man får sådan en smoothie, inden man skal sove med en sund en. Nogen løser det med, at man simpelthen spiser regulær mad. Men sørg for, at man ikke er mæt, når man går i seng. Fordi hvis man er sensitiv over for sine sanser, så er sult en meget voldsom sans at slås med, når man skal have ro til at sove. Faste aftenrutiner, gør det samme hver aften. Her i huset bipper der nogle uger klokken 7, og så samles familien til Uno eller Ludo eller noget andet, og alle skærme slukkes indtil sovetid. Og det er både noget med det der blå lys, som der er for nogle skærme, som kan gøre det svært at sove, men det er også noget med, at de spil, som i hvert fald dem, jeg kender, spiller, det er tit sådan nogle, hvor du er på med din adrenalin, og sådan, du skal være klar, du skal være vågen. Og det er ikke den bedste indgangsvinkel til en god søvn. Så siger jeg det med at slukke skærmene. Det er en rigtig god idé. Nogle synes, det er hyggeligt at ligge og spille skærm inde i sengen, men det kan altså forlænge denne her følelse af, at jeg er træt rigtig længe hos et barn, som fokuserer meget på det, han eller hun laver. Så er der nogen, der har rigtig meget gavn af et varmt bad. Et varmt bad, inden man skal sove. For det fortæller kroppen, at jeg skal ingenting. Og det fortæller musklerne, at de skal slappe af. Så for nogen er et varmt bad, har man en balje, der er stor nok eller noget, så er det det bedste. Men i hvert fald det at blive rigtig varm og få slappet af i vandet, kan være en rigtig god ting, inden man skal sove. Massage. Lige at blive trykket og mast eller knuppet, for eksempel med sådan et børsteprogram, hvis nogen kender det. Nogle børn bliver fuldstændig hyper af det, fordi det er en voldsom sansestimuli, og nogle børn bliver roligere afslappet. Så det er et godt råd til nogen, bestemt ikke til andre, inden man skal sove. Så kunne et fast ritual også være at læse en bog. Og i lang tid har vi læst den samme bog, Kaninen, der så gerne ville sove, tror jeg den hedder. Og det har jeg også lavet andre videoer om, det der med at lige specifikt, hvad kan man læse, og hvordan kan jeg få sovet. Men det kan også være en rigtig god idé, at man ved, at der er læsetid. Enten at barnet selv ved, at det har læsetid, og det må læse indtil klokken det er det. Eller at barnet ved, at der kommer en voksen læser for mig. Og så skal det ikke være sådan noget, ej far er for træt i dag, jeg overgår det ikke. Nej, eller mor har simpelthen for meget arbejde. Så er det et ritual, man gør hver dag, når man skal sove. Så er der også noget, som jeg tror, der er rigtig vigtigt, det er, at man ikke går i seng med konflikter. Vi kan ikke forhindre, at vores børn går i seng med stress. Hvis de går i skole og møder andre mennesker og oplever nederlag i løbet af dagen, nogle konflikter. Vi kan ikke forhindre, at de har stressen og har tankerne inde i. Men vi kan i hvert fald sørge for, at de ikke har dem også. Og jeg vil hellere sige undskyld en gang for meget. Det kan godt være, at et barn har virkelig, virkelig gået over mine grænser. Men måske blev jeg også mere sur, end jeg ville. Og så vælger jeg at sige undskyld, at jeg blev mere sur, end jeg synes var fair. Jeg ved, jeg hævede min stemme, og jeg ved, du ikke kan lide det. Jeg går ikke ind i, det var din skyld eller noget. Jeg går bare ind og siger, at det må du simpelthen undskylde. Og det, jeg har oplevet, det er, at børn også, altså også i en konflikt, de ikke engang vidste, de havde længere. Pludselig får forløsning der, så kommer der lige en tårer, og det er okay. Og også undskyld, fordi jeg sagde, nogen kan det, nogen kan ikke. Men det, at jeg går foran og siger, at jeg ligesom støver af og rydder op og siger, jamen jeg ved, jeg råber for højt. Da du smadrede døren. Jeg ved, at jeg råbte for højt, og det skræmte dig, og det må du undskylde. Så er det op til barnet, om det vil ind i en dialog omkring den smadrede dør nu. Men det er vigtigt, at jeg ikke går ind og lægger konflikten. Vi skal lige snakke om, at du smadrede den der dør. Det skal ikke lige stå imellem os. Så har jeg jo allerede gravet den frem igen. Nogen har en pytknap, eller en pytkasse. Så de der konflikter, der gør, jeg kan ikke sove, fordi at Lasse gjorde sådan og sådan i går. Han vil sikkert gøre det samme i morgen i skolen. Må jeg ikke i skole? Så har man en lille kasse, en lille æske fysisk, så skriver man Lasse på den, og så lægger man ned i pytkassen. Fordi det vil jeg ikke bruge mere tid på i dag, det skal ned i morgen. Og nogen har en kapsel,
Jeg har prøvet, at man lige med en kapsel fast op på tavlen i en skoleklasse, og så måtte børnene gå op og trykke på den der pytknap, når de var klar til det. Og det blev faktisk lidt sejt, det der med at kunne lægge en konflikt fra sig og sige, okay, pyt. Ja, det var, hvad jeg lige kunne slynge ud af gode råd på 5 minutter, og der kommer snart flere, for jeg har bunker idéer. Hej fra mig.